Det er sin løster. Ja. Nu trækker ledningen op, det kan vi jo godt gøre nu. Jo. Nå, det var en af... Nå, det er en af hætteren der. Ja, det var noget rart. Så kan vi godt se dimensionen. Ja, der er sgu en mere der. Hvordan gør min spids? Sgu flere der? Eller to? Det ligger sgu en hel sæt, så kan du godt spare de penge. Kæft, hvor er det sjovt. Hej. Kæft, man, vi bliver rene af gold, ligger det her griller. Åh, det er bare Vandilla. Vi finder sager heroppe i. Junior Vandilla. Vi har fundet helt sæt tandrør. Hvad fanden er det, der ligger der? Det er sgu da noget til at kabulere noget, det ligger der. Det er dørstoppet. Der kommer til noget mere. Nej, det er nok knækket. Nej, det er godt. God. God. Der er nok en lang knæk, der lige er på indenfor. Derinde. Jeg tænker bare, når han står i en eller anden tid, så skal han sjæle. Så skal han gemme den et eller andet tid, så har han stået i hjørnet. Så tænker han, prøv at se her. Dem kan jeg fiske op, når jeg kommer hjem. Ja, det kan ikke lade være. Der er fandme mere endnu. Fanden er den, der holder. Nej, det er måske bare en tom kast, der kommer nu. Jeg kan komme til at se en eller anden video, en eller anden uploadet på et eller andet forum. Det var det der med at tage bilen hjem fra staterne, eller fra landet, hvor der kunne sige bare nogle andre. Nu ser jeg øretopper, slanger, eller... Det var da ufatteligt. Det var en eller anden slange, de havde fundet inde i et eller andet, der var kravlet helt ind i noget, hvor det selv, der var bare den har overlevet, og den var fandme været igennem alt uden af. Det skulle jeg ikke. Okay. Der ligger den sidste kasten, der skulle også stå. Den var helt sur. Der var en skærgave, sådan en gekko eller sådan noget. Ja. Ja. Den har fået frost bare ind over søen, der i containeren, der har alvorlig. Jeg har den der plog der et eller andet sted. Den hænger nok. Hvordan kan bide... Er det kun den, jeg har den der med... Det er sådan en lang stål... Ja, man siger så det der rekord der. Det kommer klar til at hænge på enden af den bakke. Det bliver nok også lidt langt en video her.